send fakturerne med det samme, og gør det så simpelt som overhovedet muligt for dine kunder til at betale. De fleste vil jo gerne betale, specielt hvis du har privatkunder, er der rigtig, rigtig meget at gøre ved at lave betalingen nemmere. Hej, det er Martin. Så er vi klar til vores et af vores perlerækker af webinar igen, og i dag der skal vi snakke lidt om, hvordan du optimerer din likviditet i din virksomhed. Og bare ordet likviditet, så får jeg gåse ud, fordi det har jeg ikke ret meget sådan overblik på. Uagtet, at jeg har drevet en virksomhed i over 25 år. Det kan man nogle gange se på resultatet også, at jeg ikke har fuld styr på det. Så det hænger faktisk også sammen. Vi har fået nok den skarpeste mand i skuffen til at berige os her en trikletæs tid. Bastian, velkommen til. Tak skal du have, Martin. Bastian, du er jo ølbrygger, er det ikke rigtigt? Det er helt rigtigt, Martin. Godt. Og fra ølbrygger til det, vi skal have her. Jeg ved, du har lavet en fremragende god præsentation en halv times tid. Så kan vi snakke lidt ud for den. Jeg kommer til at bryde lidt ind, hvis der er noget, jeg ikke forstår. Men skal vi ikke bare starte med præsentationen? Lad os gøre det. Så skal vi have delt din skærm. Den kommer her. Det ser fantastisk ud. Tips til en bedre økonomi, det har jeg en bestyrelse og nogle partner, der vi har været glade for mange år siden, at jeg havde lidt mere styr på. Men skal vi ikke kaste os ud i det? Lad os gøre det. Vi kan håbe, at du også kan tage lidt med hjem, Martin, så her i løbet af de næste halve time, stod 45 minutter. Jeg tror, hvis du kan lære mig noget, så kan du lære alle noget i hvert fald. Jeg gør mit bedste. Det lyder godt. Jamen, kort introduktion til mig selv. Du har som sagt allerede røbet lidt om mig, Martin, men ja, jeg er ølbrygger i fritiden, og det er 100% for sjov. Men det er godt at have noget at tage sig til, og det er jo meget moderne at kunne brygge sin egen øl, så det har jeg selvfølgelig kastet mig over. Så har jeg tidligere drevet mit eget mobildiskotek i en 8 års tid, hvor det var alt fra planlægge det til være DJ, holde styr på økonomien. Det var egentlig der, jeg startede med, og jeg synes, det der med bogføring og regnskab, det er egentlig meget sjovt. Så kom jeg ind i lære hos en revisor i 3 års tid, hvor jeg lærte alt om at lave regnskaber, om at lave bogføring og få styr på det. Vi havde mange små kunder, som jeg passede på og snakkede med omkring, hvordan de kunne drive deres virksomhed. Og så har jeg så lavet det lidt større skala, kan man sige, i Ørsted, hvor at pengene er væsentligt større, men principperne er fuldstændig de samme. Så det har været sjovt sådan at både at se, sådan, hvordan man gør det, når man har en lille virksomhed, og når man skal gøre det på den store klinge. Og nu er jeg så ansvarlig som CPO, Chief Product Officer, som det fint hedder. Jeg prøver bare at sige produktansvarlig på Billis platform, og dermed ansvarlig for, hvordan vi udvikler den, og hvordan vi gør det nemmere at holde styr på sin økonomi som lille iværksætter. Så det er sådan lige en kort intro. Det er sådan en kort indflyvning, så du har både været selvstændig, du har været DJ, arbejdet i en også, det er jo en forholdsvis stor organisation, må vi nok indrømme, så du har også set, hvad betydningen er, når det er store tal. Ja, det har været sjovt sådan at være et sted, hvor hvis det ikke flyttede 100 millioner, så er det ikke relevant. Så ja, jeg har set lidt forskelligt, ja. Det må man sige. Men igen, 100 millioner for en stor virksomhed kontra 10.000 for en lille virksomhed, det kan være død og liv og død for en lille virksomhed, det er 10.000 jo. Ja, lige præcis. Så det er jo nok næsten mere. Hvad ser du med dit levnedsforløb? Hvor er det mest vigtigt hen i den helt lille virksomhed? Jamen altså, det kommer jo meget an på, hvordan man går til det. I Ørsted var det jo et spørgsmål om værdiansættelser, at man skulle have så høj en værdi som muligt, fordi vi skulle på børsen. Så der var mange ting, som var relevant i den sammenhæng. Det er klart, når du er en lille virksomhed, så kan det være super relevant at gå op i dit cashflow og din likviditet. For eksempel, når du skal betale et momslån tilbage. Men hvis din likviditet er til det, og din virksomhed går fint, jamen så er det jo ikke noget, man behøver at gå op i. Det er jo sjældent noget, man skal bruge, medmindre man skal sælges, eller noget i den dur. Så jeg vil sige, det afhænger enormt meget af situationen for virksomheden.
Jamen, giv den gas, Bastian. Lad os se, hvad du har brygget sammen til os. Ja. Men jeg vil egentlig starte med sådan et citat, som egentlig kommer sådan lidt ud af værdiansættelsesverdenen. Der er ikke mange, der kender Jack Welch, men han er jo en af de sådan store inden for investering. Og grundlæggende det, han siger her, det er jo sådan, at hvis vi lige læser det højt en gang, men cash is king, get every drop of cash you can get and hold on to it. Og man kan sige, det som jeg tager ud af den her, som sådan er relevant, det er, at uanset om du skal sælge din virksomhed, købe en virksomhed, drive din egen virksomhed, så er det jo interesseret i, hvor mange penge du tjener. Og så kan det godt være, at regnskabet viser nogle tal, men det der er jo alt afgørende for, man kan udbetale løn til sig selv, hvis man skal sælge sin virksomhed. Så er man jo interesseret i, hvor mange penge der står på kontoen også. Så det der med sådan nogle gange at komme over i et cashflow eller likviditetsperspektiv er rigtig godt i forhold til et regnskab, hvor man ligesom mere gør status, så at sige, over hvor mange penge har man solgt for, og hvor mange penge har man brugt i mellemtiden. Så det jeg sådan gerne ligesom vil tale om sådan i dag, det er sådan, hvis man prøver at tage udgangspunkt i den sådan traditionelle, der er helt sikkert mange af jer, der har set sådan en resultatopgørelse i en eller anden omfang, og en balance ved siden af, og det er jo noget, man typisk ser på i forbindelse med, at man skal lave årsregnskab, eller hvad det nu er, hvor der er måske en revisor, der skal ind over og kigge på det, eller så laver man det selv. Og det er jo sjældent meget mere værd, end det papir, det er på. Ikke? Jeg kan da selv huske de regnskaber, jeg lavede i mobildiskoteket. Der var der tit kaffe og alt muligt andet ud over det, for jeg brugte det jo ikke rigtigt til noget. Det var en status, jeg gjorde. Og så sagde det noget. Men i det daglige, der gik jeg jo op i, hvor mange penge vi havde på konto. Altså det vil sige, du trækker kontoudtoget og sagde, wow, i dag har vi mange penge, og så kom der fire regninger i morgen, så i morgen der har vi ikke mange penge. Var det måden at kigge på? Ja, det var sådan noget. Ja. Det tror jeg faktisk mange falder til fælles for. Og kigge umiddelbart nu og her på sin bankkonto. Ja, og det er jo helt klart den fokus, man har som iværksætter og lille virksomheder. Jeg kan godt forstå, at man har det fokus. Og det er også det, som vi skulle tale om i dag, det er jo lige præcis, hvordan kan man have det fokus, det vil sige have fokus på banken, og så ligesom, hvilke tiltag kan man så gøre, for der er lidt flere penge på bankkontoen, med nogle simple tricks. Ja. Så det, vi ligesom kan sige, bare for sådan ligesom at få indledet det, Martin, så det, vi ikke skal snakke om i dag, det er jo sådan en resultatopgørelse. Ikke? Jeg kommer ikke til at komme med nogle smarte tips til, hvordan får du lidt lavere vareforbrug, og hvordan sparer du på din husleje og alt sådan noget. Det er alt for specifikt fra virksomhed til virksomhed, og det er svært at generalisere så meget. Så den del af det kommer vi ikke til at bruge så meget tid på. Det, vi derimod kommer til at snakke lidt om, det er sådan en lidt mere teknisk ting, kan man sige, det der hedder omsætningsaktiver og kortfristede forpligtelser. Det lyder meget kedeligt og svært, kan man sige, men det er det, vi ligesom, som jeg vil have fokus på her i dag i hvert fald. Ja. Og hvis man sådan har et andet ord for de to elementer, jamen så er det faktisk, at det er til sammen af det, der hedder arbejdskapital. Og arbejdskapital, det er så at sige det, du det er de penge, du bruger i at drive din virksomhed. Det vil sige, hvis du så længe du har en virksomhed, så er der nogle penge, som er bundet i virksomheden, simpelthen fordi du driver den. For eksempel, du har nogle penge til gode for nogle regninger, du har solgt. Det kan også være en husleje, du ikke har betalt endnu. Men der er altid penge sådan involveret i, der er nogle regninger, du har ude, eller du har fakturer, og du har ude, og der er nogle regninger, du ikke har betalt. Og de penge, det kalder man sådan samlet set for arbejdskapital. Og det er egentlig det, vi skal snakke om i dag. Hvordan får man arbejdet med sin arbejdskapital? Og man behøver ikke kun ordet det. Jeg har ikke tænkt mig at høre dig i det i hvert fald bagefter, Martin. Men det er i hvert fald sådan det overordnede sådan regnskabsmæssige koncept. Ja. Så nu vil jeg jo også starte med at spørge dig, Martin. Har du nogen idé om, hvor mange penge, du har bundet i arbejdskapital i din virksomhed?
Jamen, vi er jo en skæv virksomhed, fordi vi er jo en abonnementsvirksomhed, så vi bygger jo rigtig, rigtig mange produkter, før vi får penge for dem. Og det kunne jeg da godt tænke mig at høre dit bud på, hvordan man regner arbejdskapital ud, fordi vi er jo fundet, som vi er nu. Tæller du også de penge med? Nej, det gør jeg som udgangspunkt ikke. Der findes en simpel måde egentlig at opgøre arbejdskapital på, altså, som vi egentlig kunne tale lidt om her. Ja. Og det grundlæggende kan man sige, der er tre elementer, der findes også definitioner, som har mange flere elementer, men sådan de vigtigste, dem man sådan skal kunne forstå, jamen det er ligesom, at din arbejdskapital, det er så at sige dine debitorer, og det er altså de her penge, som der er nogen, der skylder dig. Det er alle de salg, du har lavet, som du ikke har fået penge for endnu. Nu kan man sige, Martin, du er en abonnementsvirksomhed. Der er mange af de her abonnementer, hvor det typisk er kreditkortbetaling, så det vil sige, at du har sjældent nødvendigvis så mange penge ude, fordi at når du fornyer et abonnement, så charger du det, så at sige, på kreditkort. Det er jo det, jeg vil frem til. Der er ikke tredje deres betalingsfrist. Det er jo en uger her, når kortet er ikke. Lige præcis. Så det er jo også den slags virksomhed, som jeg er på i Billig, hvor at det er meget sjældent, at vi har specielt store debitorer, fordi det er, at når du laver fakturen, så betaler kunden med det samme. Mm. Og det er vi jo så heldige at være i en branche, hvor det er sådan, det er. Der er jo virkelig mange brancher, hvor det ikke er sådan. Jeg har jo været leverandør til den virksomhed, du selv har været i, og der må vi som leverandør, vi må tumle med 90 dages betalingsfrist. Ja. Plus løbende 30 dage. Ja. Jamen, det var en hård en for en lille virksomhed. Det er det nemlig, og det er jo det, vi ser. At de penge, det betyder jo rigtig, rigtig meget. Og det er der heldigvis nogle måder, man kan arbejde på, så man kan komme bedre igennem det. Ja. Men en anden del af så i arbejdskapital, det er jo så ens varelager. Det vil sige, det er ting, du har på lager for at kunne drifte din virksomhed. Det er jo ikke noget, som hverken du eller jeg som udgangspunkt har, men hvis man er håndværker, har man typisk et varelager. Hvis du har en restaurant, vil du også ofte have et varelager af nogle ting. Så selvfølgelig, hvis du er en butik, en webshop osv., jamen, så har du ofte et varelager i en eller anden form, ja. Som kan være... Men varelager, kan det også være, nu tænker jeg rigtig mange, det er jo en fysisk hylde med nogle varer på. Det kan vel også være, at du forpligter dig til at modtage nogle varme 3 måneder. Det er vel også et, er det et, hvad hedder sådan noget? Hvis jeg skipper penge godt... sted, og først får varen om 3 måneder, det må nogen jo tumle lidt med. Absolut. Og der kan man sige, der kommer du lidt over i det her med det kan være penge, du skylder. Ikke? Og man kan sige, hvis man for eksempel har, hvor man sælger noget, til nogen, og man først sælger det til dem om 3 måneder, når man er i gang med at lave det nu, så at sige. Jamen, men så vil du have det, der hedder sådan igangværende arbejde. Og det kan fint komme ind under sådan en varelærerkategori, ikke? Men der er noget i den her sådan ting, hvis du har nogle længere produktionsperioder, hvor det tager længere tid at lave ting, jamen, men så har du også noget igangværende arbejde. Godt. Det kan jeg svare på det i hvert fald, ja. Den sidste ting, vi så har, det er jo så kreditorer, ikke? Og det er så alle dem, du skylder penge. Og dem, det er jo desværre ikke altid dem, man har så mange af. Men vi har jo alle sammen omkostninger, og de leverandører har nogle betalingsfrister, som man skal overholde. Mm. Så man kan sige, at det afhænger super meget af, hvilken virksomhed det er, og hvilken industri man er inde for i forhold til, hvordan ens kreditorer ser ud. Men det er i hvert fald noget, vi alle sammen skal forholde os til. Ja. Så hvis man ligesom prøver at summere det op, jamen, så kan man sige, altså hvis man nu prøver bare at gøre det simpelt her, at sige, ved udgangen af en måned, jamen, så har du 200.000 til gode hos en kunde, eller flere kunder, på et varelager på 100.000 kroner, og du skylder din leverandør 50.000, jamen så har du så en arbejdskapital, så at sige, der er 250.000 kroner. Mm. Og det betyder jo grundlæggende, at for du kan drive din virksomhed, jamen så udover at du skal starte op, og du skal finde penge til at
udvikle nye produkter, som du selv har nævnt, Martin, hvis du har investorer, ikke? Så det er jo en del af det at lave produktudvikling. Det er jo ikke rigtig en del af det her, men ud over de penge, du skal bruge på at udvikle produktet, jamen, så skal du også binde nogle penge i bare at drive virksomheden. Og det er det, som arbejdskapitalen siger noget om. Så det vil sige, bare fordi, at du er der i dag, og du er der i morgen og i overmorgen, jamen så i det her eksempel, jamen så skal man bruge 250.000 kroner bare på at drive sin virksomhed. Så på den måde, der er det er jo super relevant, og jo færre penge, så at sige, man bruger i arbejds, eller man har i arbejdskapital, jo flere penge har man, hvad kan man sige, til sig selv, kan man have til at betale lidt momslån, til ikke at have så store renteudgifter i sin bank og så videre, ikke? Så det har stor indflydelse på sådan ens evne til at kunne finansiere sin virksomhed. Okay, men nu har vi sådan prøvet sådan at introducere sådan her det her arbejdskapitalkoncept, og hvis man så sådan prøver sådan at gå ned i kategorien og sige, hvad er det så, du kan gøre? Og her afhænger det jo super meget af brancher. Men en af de ting, som vi har lavet en undersøgelse af hos os i Billy, det er, at hvis du har nogle nemme betalingsmodeller, så er der en meget større chance for, at du får pengene før. Og det giver jo sig selv, at hvis du er privatkunde, så et eksempel i den her sammenhæng, det vil være, at hvis du bruger MobilePay hos os, så får du i gennemsnit pengene 75% hurtigere. Så det vil sige, hvis du normalt fik pengene efter 8 dage i gennemsnit, så hvis du bruger MobilePay, så har du et gennemsnitligt, får du pengene efter 2 dage. Simpelthen fordi det er nemmere at betale, og dermed så får dine kunder hurtigere betalt pengene. Hvad skyldes det egentlig af MobilePay, at den er så meget? Det er jo en latent stor fordel. Jamen altså, jeg tror, en af de ting, der er i det, det er jo blevet danskernes foretrukne betalingsmodel. Jeg kan huske, der er lavet et studie for ikke så længe siden, sådan, hvor danskerne blev spurgt om, hvilket app vil de allermindst slette på deres telefon. Og der var MobilePay jo endda foran Facebook, som deres, okay. den værste okay. ting, der, eller det de allerhelst vil undvære. Så jeg tror simpelthen det her med, at overføre penge er så meget nemmere. Altså det du kan se, det er jo, at du får jo en, for eksempel så er der noget, der hedder MobilePay Invoice, hvor at hvis du får en faktura fra en leverandør, hvor du har tilmeldt MobilePay Invoice, jamen så får du faktisk fakturen på telefonen, hvor der står, hey, du skal betale x antal kroner, og så er det bare et swipe. Ja. Så det er super nemt at betale via for eksempel MobilePay. Det er klart, kreditkort er også nemmere, men som du sikkert også selv har oplevet, så er der jo blandt andet håndværkere, hvor at de stadigvæk opkræver penge via bankoverførsel. Og det er altså, godt nok sjældent. Jeg kan min netbank. I formiddag stadig havde vi en elektriker på besøg, der skiftede en stikkontakt. Elektrikeren kommer ud, og det var online, vi bestilte i søndag, så han kommer i dag, skifter og så kører igen. Og jeg vil ved med, at der går 14 dage, før vi sender fakturer her i huset, med måske 15 dages betalingsfrist. Ja, lige præcis. Det vil sige, at han har penge ud at svømme en måned. Hvorimod, hvis jeg kunne have betalt MobilePay, så han har haft penge i dag, ikke? Ja, det er nemlig rigtigt. Det er faktisk, den havde jeg egentlig ikke tænkt over, hvor vigtig den er. Og det er jo lige præcis det, du siger, nu nævner du den selv, Martin, men den nederste, det der med at få sendt fakturen med det samme. Fordi som du siger, det der ofte sker i nogle brancher, det er, får du først sendt fakturen 14 dage senere, fordi at det med at fakturere, det er noget, du gør om aftenen, eller når børnene sover, eller i weekenden, eller hvad det nu er, ikke? Det er ikke det, du har allermest lyst til, du har lyst til at gøre dit arbejde, og det gør jo så bare, at når du først får fakturen senere, og så har en betalingsfrist, jamen, så kan der gå rigtig lang tid, før du får pengene. Vi kom fra det her med debitorer om at få pengene tidligere, og du kom til med eksemplet på for MobilePay, eller hvordan din egen dag har været. Jeg kan sige sådan noget som, at jeg har brugt en psykolog i forbindelse med stress og så videre, og de har været gode til sådan tidligere at sige, så fik man en regning med hjem, som man så betalte på et eller andet tidspunkt, at nu når man går, jamen så får man den, og så betaler man på MobilePay med det samme.
jeg skal da være helt ærlig og sige, at hun får da i hvert fald sine penge 20 dage før nu, end hvad hun gjorde før. Så der er mange steder, hvor man kan gøre noget i den sammenhæng. Hvis vi sådan prøver at springe videre, jamen så er der også nogle sådan helt korte sådan, tips og tricks til noget, der koster dig penge, men som kan give dig likviditet. Så det kan være for eksempel i forbindelse med, at man skal betale lidt momslån tilbage, så har man nogle muligheder. Man kan sige, at de her muligheder, de koster penge, så det vil sige, at det er faktisk ikke nødvendigvis en god forretning på sigt, men det kan være en god ting for dig at gøre. Det ene, det kan være sådan noget, der hedder at overveje at sælge sine fakturer, og det er noget, der hedder factoring. Der findes leverandører som for eksempel Moneyflow. Der er også nogle banker, som tilbyder det. Og grundlæggende det, der sker, det er, at du sælger fakturen, så det vil sige, så skal kunden for at kunne betale den, så skal de betale til den her kunde, du har solgt, eller til den her, det her factoring firma, som du har solgt dig til. Det koster typisk sådan noget 3-4%. Hvis du for eksempel, som du selv kom med, Martin, havde 90 dages betalingsfrist, og du så kan betale 3-4% i hvad kan man sige, kommission eller rente, hvordan de nu pakker det ind, men få pengene i dag, jamen, men så kan det faktisk være en okay forretning for en selv at gøre brug af. Så det er sådan en måde, hvor man i hvert fald sådan kan få sit cashflow før. Det er klart, at det her, det er jo penge, du ellers ikke, eller udgifter, du ellers ikke ville have haft. Men står du og mangler cashflow, så kan der være noget i det her med fakturasalg. Omvendt, hvis man ikke har lyst til at lave fakturasalg, og man har nogle kunder, hvor at man kan køre en form for rabat ved tidlig betaling, så er det absolut også en mulighed. Det er klart, den koster også penge. Så det vil sige, hvis du kigger på din egen virksomheds evne til at tjene penge, jamen så sætter du nogle penge over styr ved at implementere en form for rabatordning. Men det kan give dig penge, for eksempel hvis du har brug for at betale noget i forbindelse med moms eller lignende. Jeg ved ikke, Martin, om vi har fået dig med igen. Vi prøver lige her. Er der lyd på her? Det er der simpelthen. Godt. Jeg havde åbenbart en mikrofon her, der er stået af. Tekniske vanskeligheder, så det er ret nok, at vi kan komme igennem. Jamen, kører du bare lidt videre, Bastian? Det er super. Så hvis man sådan skal prøve at tage et eksempel, hvor man for eksempel tager, nu har jeg her sat 55% i nedbragt betalingstid, for eksempel MobilePay eller hvad man vil. Jamen, men hvis du så i gennemsnit har 100.000 kroner udstående, og du indfører det her, jamen, så vil du måske i gennemsnit have 50.000 kroner udstående. Og det er jo ikke fordi, at hvis du kigger i resultatopgørelsen, som vi var tidligere, jamen, så vil det stå det samme. Der vil stadigvæk være, at du har solgt for, lad os bare sige, 1 million kroner på et år. Men hvis du kigger på, hvor mange penge du har på bankkontoen, jamen, så vil du faktisk i gennemsnit have 50.000 mere på kontoen fremover. Mm. Og det er jo ikke nogen, du kan bruge igen og igen og igen, så det er jo ikke ekstra penge, så at sige. Men hvis du står der, og du har udfordringer med at betale løn til nogle medarbejdere, du har svært hver kvartal eller halvår med at betale din moms, jamen, så er sådan noget som det her en måde, hvor at du kan finansiere din virksomhed billigt, og dermed måske slippe for at have sig ondt i maven med din virksomhed, fordi du simpelthen har bedre styr på din økonomi. Ja, altså, det lyder jo sindssygt meget at ligesom få den der daglige, ugentlige, månedlige buffer fyldt op, ikke? Ja, det er jo det. Altså, det gør simpelthen så meget for hvordan man føler sig stillet, når man skal til at gå i gang med nye tiltag, hvis man har noget, man har brug for. Jamen, men så det med at have en buffer, det gør bare, at man har mindre stress, helt sikkert i forbindelse med driften af sin virksomhed, ikke? Og man har helt sikkert også mulighed for at gøre nogle ting. Købe noget, man måske har sparet, vil have længere tid til at spare op til. Ikke? Og det er jo klart, man kan ikke gentage det her, man kan gøre det en gang. Men det kan være rigtig gavnligt, og specielt lige nu, hvor momslånene truer for rigtig mange, at der er det helt klart kan det være et rigtig godt tiltag.
Hvis vi så springer videre til kreditorer. Kreditorer er jo langt sværere ting end det, du har til gode. Fordi der, hvor du har til gode, der er det dig, der har al magten. Eller dig, der har al magten, fordi kunderne skal jo selvfølgelig også have lyst til at købe det. Men du har flere ting, hvorimod på kreditorer, sådan, der har man mindre. Jeg tror, mit primære råd i den sammenhæng, det er, at når du laver en kontrakt med din leverandør, men så er det også vigtigt, at man betaler betalingsfrister. Nu kom du selv med eksempel fra tidligere med 90 dage, og det er der jo mange, der har som standard, men hvis du rent faktisk snakker med folk, så kan det være, at du udelukkende ved dialog kan nedbringe din betalingsfrist, eller få en længere ind i den her sammenhæng, således at du kan få pengene før. Jeg har rent faktisk en sjov historie, hvad det angår. Det var også en leverandør, som var en UEM-leverandør, en meget, meget stor leverandør eller kunde på verdensplan, og de havde standard leveringsbetingelser, og det vil sige også vores betalingsbetingelser over til os som leverandører. Og så går jeg til indkøbschefen, og der var en indkøbsafdeling, og jeg forhandler det frem og tilbage. Og så assistenten kendte jeg så til indkøbsdirektøren, og så sagde hun faktisk, Martin, accepterer nu de der 30-60 dages betalingsfrist, men så hæv din pris med 10% i stedet for, så går den igennem. Det er jo også en måde, altså det her med, hvis man nu ikke kan komme igennem med en længere betalingsfrist på den korte ned, fordi fysisk i nogle virksomheder kan det ikke lade sig gøre. Altså nogle leverancer, de er afhængige af godkendelse andre steder rundt i en organisation. Så kan man jo så sige, jamen, så bliver jeg nødt til at hæve mine priser for at få det dækket ind. Det var der faktisk stor forståelse for. Ja. Så det er jo også en måde at have fokus på det, når vi snakker. Altså det er jo også en måde at sætte sin pris på det. Helt sikkert. Super godt eksempel, Martin, på det her med, at en aftale består af flere parametre end pris. Ja. Og det er jo det, der er det vigtige i den sammenhæng. Ikke? Det er, at hvis du kan arbejde med det, jamen, så har du masser af muligheder for at gøre noget. Ikke? Men det vigtige er ligesom at tænke tanken, når man er i gang, og ikke bare sige, at jeg tager det, jeg får. Ja, hvad strænder sit produkt af sin vare? Fordi det er klart, hvis man nu i det her tilfælde skulle have, det var millioner, vi snakkede om, 30 dage ekstra på dem, ikke? Det er jo meget, der skal betale pengebanken for at dem dækket ind til at drive en virksomhed. Lige præcis. Ja. Og der var forståelse for, at vi så måtte hæve prisen for at få det dækket ind på det tidspunkt. Ja. Super godt eksempel, Martin. Tak. Altid. Og så kan man sige, at den anden ting, det er jo sådan en ting at få betalt sine leverandører til tid. Nu er vi også heldige, billigt har vi en søstervirksomhed, der hedder Meneto, hvor vi bogfører kundernes bilag. Og jeg har fået lov at se med på, hvordan det går, og hvad det er for nogle bilag, der kommer ind. Og en af de ting, som jeg altid synes er sjovt at se, det er, når man får de her leverandørfakturer ind, og så skriver kunden på dem, betales den 14. i 10. Og så kigger man op i hjørnet, og betalingsfristen er den 29. i 10. Og så tænker man, ja, det er da sørme pænt, at der er betalt det før tid. Men hvis du er en lille smule, kan mangle lidt kapital her og der, jamen altså, så er der jo ikke nogen grund til at betale det før tid. Så det er der, man ligesom har fået gjort det til en vane, at sætte det til. Det går fint jo at sætte den til betaling i dag, men lad være med at sige, at den skal overføre før om 14 dage, eller hvordan det nu er. Ikke? Så det er i hvert fald også en mulighed, hvor man sådan kan få lidt flere penge til sig selv, eller få en bedre likviditet ved at vælge at betale tingene senere. Og hvis man tager et andet konkret eksempel, så er det jo sådan noget for, når du er håndværker, ikke, og du køber de fleste af dine varer det samme sted, jamen, så sørger du for at få lavet den der indkøbsaftale, sådan, så du ikke skal betale hver gang, du er dernede, men du kører det på kort, og så får du en regning en gang om måneden, som skal betales lidt senere. Ikke? Det gør de fleste, heldigvis. Men så ser man jo alligevel, at så er der lige bilag fra den ene og bilag fra den anden, hvor du har været nede og købe det kontant. Og man skal jo huske, at for eksempel i sin håndværkerbranche, jamen der køber du alle tingene, mens du laver projektet, og så får du pengene, alt afhængig af, hvor stort projektet er, så får du det efterfølgende, ikke? Medmindre du kan tage noget forudbetaling. Eller kan tage imod fakturering i rater. Ikke? Så der er noget i det der med, sådan, hvordan kan jeg gøre min likviditet, sådan, så de penge, jeg får ind, passer med de penge, jeg betaler ud i den anden. Så hvis man så bare tager sådan to sådan korte, ligesom vi havde på debitorer i forhold til ting, som koster noget, men som kan give dig nogle penge igen, det er primært, hvis du mangler likviditet. Så er det jo sådan noget som
leasing frem for leje kan være en måde at binde færre penge på. Der kan også være det her med at købe færre varer til lageret. Hvis man går ind i en vintersæson og tænker, at jeg skal betale mit momslån her efter sommerferien, eller efter der den til foråret, jamen, ja. Så hvis man køber lidt færre varer på lager, det er klart, at du måske potentielt vil tabe noget salg, som kan gøre, at din virksomhed samlet set tjener færre penge, men potentielt kan du også spare nogle penge på den korte bane, ved ikke at have så mange penge bundet i lagring. Så det er en af de ting, man sådan kan overveje. Så et kort eksempel her, ikke? Men husleje, alle de kender jo det her med, der er 3 måneders husleje. Hvad nu, hvis du kunne få det ned til at være 2 måneders forbetalt husleje, så har du 10.000 mere på kontoen fremadrettet. Og det er jo de små ting, vi er nødt til ligesom at fokusere på her, ikke? Fordi at det handler mere om et mindset omkring, jeg skal gøre, hvad jeg kan for at få flere penge på kontoen, end det skal handle så meget om hvordan man ellers konstruerer det. Ikke? Så det der med sådan at tænke, okay, hvordan kan jeg sørge for at have lidt mere på kontoen? Så er det her i hvert fald lidt en ting, man kan gøre. Så hvis man ligesom prøver sådan at tage sådan bare for sjovt eksempel, ikke? Hvor man siger, jamen hvis jeg nu kunne sælge for 100.000 måneden indfører MobilePay, jamen så kan jeg få 50.000 mere på kontoen hver måned. Det eksempel har vi haft før. Ikke? Du kan også have mulighed for, at et af dine månedlige varekøb, der har du forøget din kredit med 15 dages mere tid, jamen så svarer det jo egentlig til, at du har i gennemsnit over en måned 25.000 kroner mere på kontoen. Så har du lige pludselig 50.000 hvad kan man sige, mere i penge. Ikke? Så det vil sige, at du har faktisk nedbragt din arbejdskapital med 75.000. Og det er det hele gælder om her. Ikke? Det er så lav arbejdskapital som overhovedet muligt. Så får du nemmere ved at betale dine regninger til tiden og betale din moms og så videre. Hvad siger du til det, Martin? Har du Jamen jeg fatter jo sådan som jeg som regel gør, hvis man tager regnskabsmøde, så fatter jeg altid lidt ud og så tænker jeg lidt ind igen. Jeg glæder mig til, at du kommer igennem, fordi så skal vi skal lige have det summeret op i hvert fald. Ja. Fordi det for dig virker det jo simpelt, garanteret det her. Det er så super. Den tager den sidste ting her omkring det, ikke? At det er sådan en ting som sådan lagerstyring. Og her, der bliver det hurtigt rigtig teknisk, ikke? Så lad os ikke bruge for meget tid på det, men omsætningshastighed på lager, det, hvis du er en stor virksomhed, så har du helt styr på det. Det er for eksempel, hvis du sælger bruger varer for 1 million om året, og i gennemsnit har et lager på 50 på 500.000, så har du en omsætningshastighed på 2. Det vil sige, at du kan nå at vende lageret 2 gange i løbet af et år. Og jo hurtigere du kan vende lageret, jo færre penge har du bundet, kan man sige, hver måned. Så er der sådan noget, som det kender du helt sikkert fra webshops, Martin, men nogle gange så står der jo sådan fjernlager oppe i hjørnet. Ikke? Så står der alle de her ting, du kan få fra dag til dag, og så er der lige det der fjernlager, hvor der står, så får du det ikke i morgen, men du får det inden for 3-5 hverdage. Og det er jo lige præcis det, der sker i toren. Ikke? Det her med at ikke have alle tingene på lager lokalt. Men købe nogle af tingene ved behov, og dermed kan du binde færre penge i varelager. Du slipper også for at skulle afskrive på det potentielt, hvis du ikke får det solgt, men det der med sådan at arbejde med at sige, er det her noget, jeg bare skal kunne sende afsted med det samme til kunderne, og hvornår er det okay, at kunderne måske skal vente en dag eller to længere. Og det samme, jeg har jo arbejdet i tøjbutikken en gang, og jeg kan huske, hvordan det var hvert år, når vi havde status. Og vi skulle se på, hvor mange skjorter havde vi. Og det er jo sådan en ting, som det taber super hurtigt værdi. Så det der med sådan at holde styr på, altså nu har de her skjorter ligget her i 4 måneder eller 6 måneder. Lad os få dem afsted med det samme. Det her med, at det er simpelthen bedre at få nogle penge for det, end ingen penge for det. Og fordi det er det, der er det svære i, når du har en virksomhed med lager. Og eksemplet, altså, det er det samme. Ikke? Altså, hvis du har et vareforbrug, og dit lager, det er i gennemsnit 1 million. Hvis du kan nedbringe det her til 200.000, vil du har det her
fjernlager koncept, for eksempel i din webshop, jamen så har du måske 200.000 mere på kontoen hele tiden. Og igen, det er jo ikke noget, du kan gentage, men det er noget, du kan gøre, at du kan tjene, at du kan have flere penge på kontoen hver måned. Ja. Og så tænker jeg, Martin, nu når det nu er momslåns tid, at vi lige skulle tage en kort snak om det, og så kan vi lave lidt opsummering efterfølgende. Man kan sige, for det der i hvert fald, dem der sådan ikke har fulgt med, jamen så deadline er jo udskudt her fra 1. november til den 1. april, og det gjorde man jo igen, fordi at en masse interesseorganisationer og så videre både sige, åh nej, jeg er så bange for, at vi ikke får råd til at betale til at momslånene tilbage, og det er regeringen selvfølgelig super nervøs for. Det vil være skrækkeligt, at man får lukket en masse danske virksomheder. Så det vil sige, at det bliver så skubbet her fra 1. november til 1. april. Og det vil sige, at den falder mere eller mindre sammen med momsdeadline for andet halvår. Nu står der jo 2022, der skulle selvfølgelig have stået 2021 og Q4 momsen. Så det vil sige, at de kommer sådan til betaling på samme tid. Og man kan sige, det, de to ting, som vi i hvert fald rådgiver vores kunder i billigt til, jamen, og det er grundlæggende et, det her med at få hævet beløbsgrænsen på sin skattekonto. Jeg ved ikke engang, hvor mange der har styr på deres skattekonto, men det er jo sådan, at hvis man betaler penge ind på den før tid, jamen, så gør skat det, at de udbetaler dem tilbage til dig med det samme. Men det man kan gøre, det er, at man kan gå ind på skat, og så kan man hæve den her beløbsgrænse. Så kan man sige, lad os sige, at du skulle betale 60.000 tilbage i momslån. Jamen hvis man så hæver sin skattekonto med 60.000 eller 50.000, men så kan du begynde at afbetale pengene med det samme. Og jeg tænker, både du og jeg, Martin, og i hvert fald for mit eget vedkommende, hvis jeg ikke har pengene på min konto, så tænker jeg ikke, at jeg har dem. Og står det på min konto, jamen så tænker jeg, så kan jeg nok bruge dem til noget. Så det der med sådan at lave sådan en skjult opsparing hos skat, det kan være en simpel måde at komme af med noget af momslånet på. Så hvis man siger, at man skylder som sagt 50.000 eller 50.000, jamen så, og nu er der 8 måneder til, jamen så hvis man nu bare starter med at sætte 5.000 eller 6.000 på den skattekonto om måneden, men så har du allerede afdraget lånet, når du kommer derover. Så det er i hvert fald sådan en god taktik, hvor man sådan mentalt får parkeret nogle penge et andet sted. Og så har staten jo så indført de her afdragsordninger, hvor man har mulighed for at betale ens momslån af. Det er jo også efter pres fra flere interesseorganisationer, ikke? Og så kan man sige, hvad man vil om 0,7% i rente. Det må man jo tale med sin bank om det er meget. Det svarer vist nok til ca. 8,5% om året. Mm. Så hvis man kan låne billigere i banken, så skal man selvfølgelig gøre det. Men det, de ellers gør her, det er jo, at de stiller en finansiering til rådighed, ikke? Så man kan få betalt sit momslån tilbage. Ja. Så det tror jeg egentlig sådan var sådan en lille tur gennem det her likviditetsstyring. Ja, fordi det er guld værd for os, fordi jeg tror 9 ud af 10, måske endda også 10 ud af 10, det er en by i Rusland. Og igen, hvis jeg tager fat i elektrikeren, der kom med hans mester, jamen han sidder jo med 30 dages betaling på den faktura, der kommer om 14 dage, måske 8 dages betaling, hvis han er dygtig. Jeg havde gerne betalt MobilePay i morges. Ingen problemer. Lige præcis. Så det er super, du lige har haft den oplevelse, fordi det er bare det, der sker derude. Ja. Godt. Bastian, jeg har lidt tummel med lyden her, men du klarer det godt igennem, trods lidt tekniske vanskeligheder. Jeg tror, det er en wifi her, vi skal tjekke op på. Ved mig i hvert fald. Et godt råd til, hvis vi summerer op, hvad kan iværksætteren gå ud og gøre i dag? Sådan det allerførste, hvad skal man gøre? Jamen, altså, jeg vil sige, at der, hvor du har mulighed for at gøre mest på det, det er på dit eget salg. Så det er det her med, altså,
nu vil jeg pakke to ting sammen, men det er at sørge for at få dine penge hurtigere hjem på dine fakturer. Og det består jo grundlæggende af at få sendt fakturerne med det samme, og gøre det så simpelt som overhovedet muligt for dine kunder til at betale. De fleste vil jo gerne betale, specielt hvis du har privatkunder, er der rigtig, rigtig meget at gøre ved at lave betalingen nemmere. Så det er helt klart mit bedste råd, og det er også det, vi ser oftest inden hos os, at der er simpelthen nogen, der kæmper med de her ting, hvor hvis man får tænkt det rigtigt, og man får lavet nogle gode processer for sig selv, så vil man have langt færre problemer med at betale sine regninger til tiden. Ja, det lyder fedt, fordi det er jo i hvert fald en ting, der er til at tage fat i meget, meget hurtigt, i stedet for at vente og samle fakturerne sammen til på søndag og få den sendt ud på mandag. Helt sikkert. Godt. Bastian, tak for din tid. Det var dejligt at høre, dejligt at møde dig også. Du virker til at være en mand, der har styr på dine sager i hvert fald. Jamen lige måde, Martin. Det var altid at møde dig. Godt. Og tak, fordi du vil lade mig dele lidt viden med folkene derude. Det er det, vi har behov for. Jeg vil sige tak for den her gang, og vi optimerer lidt på lyden til næste gang, men glæder jer til næste webinar. Vi ses, og have en fremragende god dag derude. Hej, det er Martin. Jeg er direktør i IVN. Kan du lide, hvad du lige har set, så hop ind på ivn.dk. Herinde der finder du faciliterede netværksgrupper, mentorordninger, sparring fra andre iværksættere, blanketter og en markedsplads. Faktisk meget af det, du har behov for som iværksætter. Subscribe her, og hvis du kan lide, hvad du har set, så har vi lagt et link hernede, hvor du får en måned gratis.